Men nu skal vi kigge på entalpi. Og jeg tror, jeg har tændt for den. Jep. Entalpi er emnet. Og det betyder rent faktisk, at vi med eller uden H, nogle gange skriver det med H, ligesom resten af verden, og nogle gange skriver det uden H, ligesom jeg kan finde det i nogle af gymnasielærebøger. Entalpi. Det betyder, at vi begynder at blive mere kemisk, og mindre bare termodynamik. Men kemisk, og det passer også til, at det bliver efterår nu, hvor vi skal snart tænde for varmen derhjemme. Og så derfor lad os snakke lidt om varmen i dag. Det er nemlig det, hvad det handler om. Og hvis I nu forestiller jer, at I skal beslutte jer nu her til efteråret, om I vil varme op derhjemme i jeres stue med en brændeovn, hvor I har smitter bare træ ind, eller et eller andet kul, eller koks eller et eller andet. Og jeg vil selvfølgelig gerne få så meget varme overført, eller så meget energi overført gennem varmeprocessen, eller som jeg sagde sidste gang, så meget varme udført på jeres stue som muligt. Hvad skal jeg så kigge på pakningen af det brændstof, som jeg har købt? Nu er det så at kigge på ændring af det indre energi under forbrænding af, hvad du nu bruger, kul eller olie eller hvad det er. Ja, det er så det indre energi, vi skal kigge på, for at finde ud af, hvor meget varme, der bliver frigivet, eller hvor meget energi, jo, varme, lad os bare sige det, hvor meget varme, der bliver frigivet, når den der brændstof forbrænder. Hvornår er en ændring i det indre energi lige med varmen? Der kommer en finger op. August, ja. Er det rigtigt? Ja, det er som hvis du får en ændring i arbejdet, den anden ting. Er det ikke varme og arbejde, som er tryk? Det er helt generelt. Lad os bare bruge den infinitesimale. En ændring, infinitesimale ændring i indre energi, det kan jeg gøre på to måder. Og det er de to, som August snakker om. Det er, kan du sige det en gang til? Ja, altså varme og arbejde. Varme og arbejde, rigtigt. Er der et eller andet specialsituation, hvor den ændring af indre energi direkt svar til varme? August? Ja, men det er jo sådan, at vi har en ændring i arbejde. Det er rigtigt. Hvordan kan jeg opnå det? Christian? Rigtigt. Ved konstant volumen, eller med det fine græske ord isokor, som betyder ved konstant. Fordi den arbejde, som vi lige nu snakker om, er volumenarbejde. Der har vi, at du er lige med... Ja, jeg kan bare skrive. Der kan man virkelig skrive. Delta u er lige med varme ved en proces, hvor volumen er holdt konstant. Men hvad sker der, hvis vi forbrænder nogle karbonhydrider, hydrocarbons? Hvad får vi som produkt, når vi forbrænder karbonhydrider? For at skabe lidt relation til organisk kemikurserne, så er det. Får noget CO2 og gas. Jeg får CO2, og hvad får jeg ud over CO2? Ja. Vand. Hvornår får jeg rent faktisk, hvis jeg forbrænder karbonhydrider, hvornår får jeg kun CO2 og vand? Mads? Ren forbrænding. Ja, og hvornår får man ren forbrænding?
Michael? Ziemlich hohe Temperaturen. Rigtig, hvis temperaturen er højt nok. Hvis så temperaturen er ikke højt nok, og vi har ikke en ren forbrænding, hvad får vi så også? Rasmus? CO. Yep. Rigtig dejlig, usundt, ekstremt giftig CO. Og hvad får vi også? Sod. Ja, sod. Og hvad er sod? Ja. Ren kulstof. Altså grafit. Godt. Men det rent faktisk vigtige udover en sidespring til organiske miljø, rent faktisk vigtige, det var Charlotte sagde, gas. Der bliver frisat gasser. Altså bortset fra den der sol, der er jo ikke noget gas. Men alle andre tre, det er gasser. Og hvis jeg nu, jeg har rent faktisk overvejet at gøre det, men jeg vidste ikke, hvor brandsikring herinde. Tager lige et eller andet bæreglas med og sæt ild til et eller andet papir. Hvis jeg gør det i en åben beholder, ligesom i jeres brændeovn, så kommer der, bliver der dannet gasser. Hvad skal de gasser gøre? Eller hvad gør de gasser, som bliver der frisat? Altså det lille stykke træ eller papir med et vis volumen, det bliver erstattet der, hvis det rigtigt forbrænder helt, til CO2 og vand. Hvis det var ren karbonhydrat, også varmt. Laver du en model, hvor der var ren karbonhydrat, så får vi kun CO2 og vand. Så den lille stykke træ bliver erstattet med ren CO2 og vand, som er gas. Hvad gør de gasser så? Rasmus? Ja, det gør de vel. Men gør de det bare sådan? Altså, hvad er der ellers i det bæreglas? Er der vakuum? Altså, der er lavere tryk i yderstrukturen. Eller højere? Ja, vi kommer så langt, så vi hen i august. Der er noget atmosfæresluft til at starte med, og så kommer vi gassen der udvider, så der kommer større, ikke større volumen, større mængde gas, så der kommer større tryk, og så vil det udvide sig. De udvider sig rigtigt. Altså, de skal jo skubbe de andre gasmolekyler, som er forvejen. Altså, det bæreglas er jo ikke vakuum. Der er jo andre molekyler. Så de er nødt til at skubbe de andre molekyler væk. Ligesom stempel i luftpumpen. Altså, om jeg nu havde lagt et eller andet kunstig grænseflade, lige over for det papir, som er afbrænder, hvis man kunne gøre det. Eller ikke. Eller bare tænker på en grænseflade mellem. Det vil være forbrænder og luften i atmosfæren. Den grænseflade flytter sig. Fordi de gasser, de skal jo fylde ud. De skal have en volumen, de andre har volumen. Så hvad gør de gasser? I den sprog, som vi taler lige nu stadigvæk. Charlotte? De udfører noget volumenarbejde. Rigtigt. Og det vil sige, at volumen er altså ikke konstant, hvis jeg forbrænder noget i en åben bæreglas. Så den der situation isokor, hvor jeg direkte kan aflæse, hvor meget varme jeg kan få ud, ud fra ændringen i delta U. Jeg skal bare beregne det indre energi af mit stykke papir, og det indre energi af hvor meget vand og CO2, der bliver dannet. Det kender jeg godt. Det har vi jo set. Det kan vi regne ud fra tilsendt som. Hvis vi ikke laver en regnefejl. Men ellers kan jeg regne ud. Så kan jeg regne den der ud som forskel, og så vidste jeg, hvor meget varme det der producerer. Men de yder altså volumenarbejde. Fordi den proces er jo ikke isokor, det er ikke konstant volumen. Det, hvad jeg har, er konstant tryk. Fordi den ydre tryk i stuen, den er altså bare atmosfæretrykket. Og det kan godt være, at den ændrer sig lidt fra Nørrebro til Østerbro til Vangede, hvor jeg bor og sådan noget. Men altså, jeres stue er trykket normalt konstant. Så den situation, som vi har, er ikke det der. Vi har isobar. P er konstant. Men det betyder, at vi kan jo ikke bruge den der indre energi. Altså den andre indre energi fortæller os ikke direkte, hvor meget varme vi får ud af det. Og om nu. Så hvis der står på kassen, hvad delta U er, for den kulde og for træet eller papiret eller hvad det nu er, så bliver vi ikke klogere af det. Det var jo irriterende.
Vi gør det så. Nu er vi jo ikke mere bare gymnasieelever. Så der må kun kalde det jo 5. G, som vi er nu. Men altså, det er vi ikke. Nu er vi blivende selvstændige forskere eller erhvervsdrivende. Hvad gør vi? Christian? Ja, og en skridt tilbage. Vi definerer os bare et nystørrelse, som opfylder den behov, som vi har. Hvis det der er ikke, du er ikke, så lad os bare nytte af det. Vi finder os et størrelse, og betingelsen er den der størrelse spørgsmåltegn. Ændring i størrelse spørgsmåltegn skal være lige med varme ved konstant tryk. Og så kan vi lede efter en, hvad er det der spørgsmåltegn? Hvilken størrelse, termodynamiske størrelse, opfylder præcis den betingelse? Og som Christian sagde, det er entalpien H. Og jeg sætter en magnum is på, hvis en kan vise mig, at det er forkert, at H står for heat. Jeg har ikke slået det op, så bare tænk på i går aftes, da jeg kiggede på mine noter, hvad jeg skal fortælle jer i dag, eller vil fortælle jer i dag. Det H må det sikkert betyde heat. Men hvis en kan finde noget andet, så vinker der et magnum is. Godt. Vi skal have en størrelse. Hvad er H? H er altså den entalpi, og den blæser defineret på den her måde. Unordnet delta. Det er bare definitionen af H. Det er den indre energi plus tryk gange volumen. Og det er altså trykkesystem gange volumen af systemet. Den er defineret på den måde. Øret for dem, som har haft rigtig meget matematik, eller sådan noget, det kaldes en Legendre transformation. Fordi vi skifter variablerne. U har vi haft som funktion af temperatur og volumen. Entalpi kommer til at være en funktion som temperatur og tryk. Og sådan noget, hvor man har en funktion plus produkter, det er de to variabler, som er udbytter, er der skiftet ud, er den anden funktion, der kaldes en Legendre transformation. Det var bare. Det behøver jeg ikke vide til. Jeg skal nok lade være at spørge dig til multiplikatorisk eksamen. U var en tilstandsfunktion. Det er H også. H er en tilstandsfunktion. Og det vælger at være også rigtig åndssvagt at definere en ny størrelse, som er så ikke en tilstandsfunktion, for de tilstandsfunktioner er det, vi helst vil have. Nu skal vi overvise os om, at med den definition opnår jeg virkelig det her. Så for en gang skal vi lave en rigtig lille udledning for at bevise det. Så lad os kigge på en infinitesimale ændring af H. Hvad giver det? Og som lille hint, jeg sagde, tror jeg, i går, de der differentialsymboler, de virker altså ligesom afledte. Det er jo nogenlunde, det der. Så hvad får jeg så? Jeg synes, Christian har sagt allerede nok her lige nu, så må jeg lige en anden sige noget. Jeg skal have lidt ligefordeling. Hvis jeg deler det her igennem, hvad får jeg så? Hvad tror du, Rasmus? DH, det er H. Som det første får jeg vel bare. Jonathan? DU. Plus PDV. Plus VDP. Hvorfor det? Rigtigt, det er jo et produkt af to variablerne. Og hvis det der D virker ligesom den afledte en funktion, ligesom en differentialkvotient, så skal jeg jo bruge produktreglen.
Og den afledte produkt er, og den ene fastholdt den anden afledt, og den anden fastholdt den ene afledt. Svær er det ikke, der var et andet symbol. Reglerne er præcis det samme. Godt, er vi nu kommet derhen, hvor vi skal? Nej, Q står der overhovedet ikke endnu. Men heldigvis var jeg så klog at skrive op, hvad DU er. Så den lader du blive sat ind her. DU, det var DQ. Plus DW, og så hvad der står deroppe, plus DV, plus VDP. Og hvordan kommer jeg nu videre? Det er også mulighed, rigtig stil. Man kan kigge på, det vil være en masse. Det er rigtigt, det kan man også lige gøre. Fint, lad os gøre det. Lad os skifte lidt på rækkefølgen, det gør jeg ikke noget. Trykket er konstant, B er konstant. Så kommer jeg af med den der. Jeg har jo stadigvæk to led for meget. Udover at der er en af de, den, er det ikke den, nej. En af de sidste bogstaver i alfabetet, lad os bare sige sådan. Hvad er det der V her? W. Ja. Det er arbejde. Patrick? Det er minus P. Rigtigt, det er volumenarbejde, så det der er jo det samme som minus P. Det er V. Tak. Bøb. Bøb. Vi er der. Det var du heldig. Det ville da rigtig være pinligt, hvis jeg nu ikke fandt frem til den ligning. Godt, så entalpien rent faktisk gør det, hvad den skal. En ændring i entalpi, hvis jeg laver en proces isobare ved konstant tryk, fortæller os direkte noget om, hvor meget energi bliver der overført gennem varmeprocessen. Det vil sige, hvor meget varme systemet udfører på omgivelsen eller omvendt. Og de fleste kemiske reaktioner, som man gør, dem gør man jo alligevel under konstant tryk. Altså hvis man ikke lige har noget i massespektrometer, eller i et eller andet højvakuumlinje for et eller andet spektroskopiform, men så rigtig helt samme kemi er ved konstant tryk. Og derfor omhandler alt termokemi, alt det der beregning, hvor meget energi, der bliver omsat ved en reaktion, det handler ikke om U, men det handler altid om H. Og hvis vi skal kigge på, om en reaktion frivilligt forløber, det er jo gipsfri energi, som vi nok skal kigge på om et par uger, der indgår entalpien og ikke den indre energi. Hvorfor har vi så brugt 2 dage på at snakke om indre energi, hvis det overhovedet ikke det, der er interessant for kemikere? For fysikere er det en helt anden historie. De er meget mere interesseret i U, og de har sådan noget tilsvarende, som ikke hedder gips, men halmholtzfri energi. Det er noget med U. Hvorfor har vi så brugt 2 dage på at snakke om indre energi, hvis det er overhovedet ikke det, vi skal bruge? Der er et svar, men den er ikke god. Fordi det kommer i bogen foran det kapitel med entalpi. Er der et godt svar på det? Christian har en idé om det. Må gerne også lidt. Hvorfor kigger vi på U? Jonathan fik også en idé. Angela? Det kunne da godt have været, at du alligevel kunne alligevel sige noget. Ja, Christian, hvad tror du? Det er et godt svar, men altså, entalpi er jo
Det er rent faktisk et rigtig godt svar. Der har du ret i. Det er et rigtig, rigtig godt svar. Det var ikke så meget det, jeg tænkte på, men det er rigtig godt. Ja. Hvad vil Jonas han sige? Ja, det er et rigtig godt svar. Jeg tænkte på noget andet. Jeg tænkte på, den indre energi, den skaber jo forbindelse til kemibind. Fordi den kan vi beregne direkte fra de molekylære energiniveauer. Så hvis vi skal komme... Så det kan vi direkte beregne fra kvantekemi. Og så skal vi bruge Christians argument, at vi skal bruge den her for at komme videre til ro.